Jeg rører ved det. Ej, hvor er mit hår, ikke? Sådan igen. Fuck, noget sygt. Hvem får den sådan? Det er det, jeg siger, jeg tror, jeg er mel på. Men det er sådan nogle streger. Hvorfor er det på den sok her? Jeg har kraftigt også på den anden. Det er din band. Kæft, hvor er du et svin. Jeg skal ikke gøre for. Du tisser på gulvet, mand. Jeg har brugt dig for at lukke mine bukser. Nå ja. Det er nu så. Ja. Du har jo syg garn. Hvad siger du til min nye frisør? Du er da fræk. Ja, ikke? Jo. Hvad siger du om? Hvad synes du? Jeg synes, du er lækker. Tak. Ej dog. Hey! Mule og fise. Nej. I et træ. Nå. Gå i. Mule og fisse sidder i et træ. Og de kysser ind i ejerne. Græder du nu? Ja. Nej, mand. Det er nok tårhår. Har du hår på tæerne? Ja, Har mange. du sorte? Ja, rigtig mange. 596 kilometer. Mulle og bitte sidder i et træ, og de kysser i ny og næ. Lad du være. Hvor er kælling? Mulle og bitte sidder i et træ, og de kysser i ny og næ. Fik brændt dine tirdyrstrømper af. Heller ikke min! Du har ikke 10 sokker på. Ligesom slot. Ej, er det 10 sokker? Det giver de. Papa, der søger. Mulle og bitte sidder i et træ, og de kysser hele tiden hver dag. Nej. Gå væk med den der, du! Det er godt, den her video kommer på Facebook, ja? Nej, du vil gøre noget ved det, vel? Jo. Mulle og bitte sidder i et træ, og de kysser i hver dag. Kom og støvsugeren! Mor, lammer! Sandme. Mulle, savner du Bette? Nej. Gør du ikke? Det tror jeg, han bliver ked af at høre. Hold nu op.
Savner du Bette? Mulle, savner du Bette? Nej. Mulle? Ja. Ja, du savner Bette. Er jeg træls? Ja. Skal jeg blive ved? Nej. Okay, jeg bliver ved. Savner du Bette? Nej. Savner du Bette? Det var sidst med pjæs. Savner du Bette? Hey, der står Mulle på din røv. Mulle, Nej. savner du Bette? Nej. Jo, du gør så. Hold op. Du savner Bette. Hvad så? Hvad så? Hvor var det skægt? Der går ind i skabet med dig. God røv. Det er knæk. Det var ikke så rart. Shit. Savner du Bette? Suppen der. Savner du Bette? Nej. Jeg bliver ved indtil du har sagt ja, og vi er oppe på 7 minutter. Nej, jeg savner ham overalt på hele jorden. Nu skal du vist ikke filme mere. Gør du? Ja. Hvornår så du ham sidst? Hvad dag er det i dag? Fredag. Jo. Det er lang tid siden. Fuck, jeg er hjemme i. Puha. Så.